andet på vejen. Hvilken vej skal jeg gå? Oh nej. Nu, den der vej. Jeg kan huske, at jeg så noget mere. Nu begynder bare at græde. Ah, ah, en til. Og noget fire. Eller en fjerde. Noget fire. Hvad er det for noget brøvl? Nu taler jeg virkelig hurtigt. Hvorfor gør jeg det? Ah, det ser sjovt ud. Jeg elsker det med Minecraft. Det er sådan nogle ting, som jeg bruger. Hvorfor giver du mig ikke noget? Se, det svæver. Vi er ude i Minecraft. Det er meget fedt. Især fordi det er nogle gode steder at bygge. Altså på bjerge. Okay. Lad mig se. Grise. Og hvad? Mange grise. Og hvad? Hvordan kan jeg glemme, hvad det hedder? Græskarhoveder. Yay! Jeg sad bare og tænkte, det er pumpkins. Fordi det har jeg hørt for mange gange. Det var... Ikke... giv mig noget kød. Ja, og der var nogen, der skrev noget på Skype. Døden for jer alle. Ja, kød. Og pumpkin. Yay, pumpkin time. Oh yeah. Det er sjovt, hvis man tager dem her på hovedet. Så jeg kan vise det. Når lige tager den her. Jeg er et en pumpkin. Jeg glemmer altid, hvad det hedder. Græskarhoved. Græskarhoved, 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 græskarhoved. Det kan jeg sige til mig en million gange. Og så kan det være, at jeg husker det. Og hvad jeg skal have alle sammen. De owner alt og alle. Jeg kan også godt få brug for at dræbe nogle køer. I will kill you. Ja, jeg fik noget, jeg kunne bruge. Og det er læder. Og det kan man lave armor af, eller hvad det hedder på dansk. Rustning. Jeg kan lave en læderrustning med dette. Som de har doneret, eller hvad vi skal kalde det. Man kan ikke rigtig kalde det doneret, for jeg har sådan taget det. Og det der er en fejl, det der. Så mange kan det slet ikke være. Det er en skyggefejl. Fordi at, jeg kan se, det der, det ville være lidt grimt. Og hvis du, at jeg, for eksempel, hvis jeg kan ramme, uden at der kommer nogle monster, tak. Prøv at se. Det ser ud. Dammit. Se, så blev det væk. Er ikke grimt? Det skal Notch have fikset. Og Notch er ham, der har lavet. Eller ham, der startede det hele. Med Minecraft. Og solen. The sun is almost at the top of the sky. Tror jeg. Sne! Nå ja, der var så sne andre steder. Men alligevel. Sne! En gris! En ko. Hvorfor blev grisen væk? Det var det irriterende. Jeg vil gerne have dræbt den. En endnu en gris. Grise over det hele. Mad. Det er et meget fladt område, det her, synes jeg. Nu skal jeg lidt dø. Dø! Ja, og hvad to. Tak for det. Den kunne beslige mig. Eller også, den havde bare spist lidt meget. Pas på, gris. Det kan være farligt nede i sådan nogle huler. Meget farligt. Tør jeg gå derind? Nej, jeg tror ikke, den er særlig stor. Det håber jeg ikke. Nej, den var lille. Okay. Jeg er bare helt stille, når jeg går ind i dem. Jeg ved ikke, hvorfor. Nej. Kul! Jeg kan sige kul. Jeg har... Wow. Se kullet. Ikke lyset, men kullet. Haha, så er det nu, vi kan alle grine op. Det var måske lidt højt. Er nu nok før. Hvad, mand? Okay, det der, det ser større ud. Kigger ned. Tænker, jeg vil have kullet. Oh my god, jeg fik en... Fornumse i hovedet. Og hvad? Køer. Det vil jeg heller have lige nu. Eller, ikke køer, så meget. Men, det er det, vil give mig. Det er det, vil give mig.
Giv mig da noget, mand! Der er kun en af dem, der vil give mig noget. Jeg skulle... Haha, og hvad? Ja, jeg skifter bare emne. Emne. Det er helt tilfældigt. Og sådan lige pludselig, så sker det eller andet, så er det... Wii! Ja. Okay, kan jeg komme her på en eller anden måde? Hvis jeg graver her. Og jeg finder grise. Ja, hvor meget plads er jeg tilbage? Okay, fint nok. Er det en stor grotte? Nej, det er slet ikke en grotte, det er bare en tunnel ting. Burp. Men det var solen. Jeg tror den er på vej ned. Den er på vej ned. Hvilken vej skal jeg gå? Nej. Nu, den der vej. Jeg kan huske, at jeg så på solen gå ned. Eller, vent. Nej, det er der. Flygt! Hvordan kan man glemme sådan noget? Ej, suk. Jeg har ikke lyst til at dø. Jeg har heller ikke lyst til at høre den sang. Jeg har bare lyst til at flygte. For at undgå at dø. Oh ja. Mand. Nej, det er det dårlige ved at bo sådan et sted. Det kan være svært at komme derop. Men der er en god ting og dårlig ved det jo. Det første er, det er jo selvfølgelig svært at komme op. Og det andet, det er... Altså det dårlige ved det, det er... Nej, det er det dårlige. Det er, at man ikke kan komme derop nogle gange. Og det gode ved det, det er, at monsteren her kan komme derop. Eller sådan der. Okay, jeg er blevet sådan til at gå ind her. Godt nok, men her er det mindste i sikkerhed. Indtil nu. Og månen rejser sig. Og fra sit skjul. Nå ja, der er sådan nogle tidspunkter her, hvor man ikke kan nå hjem. Nå. Så må vi jo bare vente. Og hvad hjælp? Hvorfor kan jeg ikke... Hvad? Hvad hvis jeg rammer? Hvad sker der for det der? Hvis jeg... Prøv at se her. Nu kører jeg ned. Og så... Prøv at se, musen er nede på mit lys nu. Men den der oppe er stadig der. Hvad? Stop det der. Grimt. dybt. Nej, hvor er det skidt. Bup, bup, bup. Nå. Nu må jeg lave den her. Og bup. Pinde. Ups. Og sådan. Tut. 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 Jeg tager lige en, så må jeg bare spise dem sådan. Ups, spiser dem sådan her. Det gælder med liv, hvis man hvad hedder det egentlig? Varmer den? Sætter den i ovnen? Jeg ved ikke, man skal kalde det faktisk. Hvorfor har jeg glemt det? Ovner den. Nej, hvorfor har jeg glemt det? Det er lidt skidt. Nok om det. Det er ikke vigtigt. Jeg tror, jeg sætter mig på pause nu. Altså, filmen.
så B. Ja, ellers så prøvede jeg på at grave op til mit hus, men jeg tror, jeg graver op til en monster i stedet for. Ja, YouTube. Det er da stille, mand. Nej. Det er bare tilbelyst. Tige stille! Og det er vi i gang med. Jeg kan høre dem lige over mig. Hvorfor skulle jeg også lige ikke holde øje med tiden? Og der har vi solen. Den kan man sige mere. Den kan man sige mange ting om. Så for eksempel at den, som vi har. Måske det der. I hvert fald den her sol. Døden! For ja, der er oppe. Man kan bare lige se True Creepers, der hopper. Okay. Dør jeg nu? Får jeg en creeper i ansigtet? Åh, men hvis jeg får en creeper i ansigtet, så skriger jeg. Så er jeg advaret. Det er bare... Okay. Okay, jeg lytter lige. Åh. Da jeg ikke kunne høre noget, så... Håber jeg på, at det er sikkert at gå op. Åh, mand.